Bedre teknologi. Jeg kan aldrig finde mine e-mails på den her dumme tjeneste. De er alle sammen her på skærmen, bedste. Oh, klart, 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 klart. Hvad er skærmen? Godmorgen, familie. Har I gemt en pandekage til mig? Du kan få den her. Mm. Den faldt ned i skraldet. Nå, så. Hvordan går det i 10. klasse? Jeg går i den 11. klasse, fader. Siden hvornår? Siden begyndelsen af skoleåret. Søn, hvordan klarer du dig i skolen? Min lærer vil have mig til at skrive stil om, hvad min fars arbejde er. Det burde være nemt, fordi din far laver ikke en dyt. Det vil jeg nu ikke sige. Jeg har da et par jern i ilden. Den var god. Hvis jeres far brugte halvt så meget tid på at få et job, som man gør på toilettet, så vil vi have råd til at flytte ud af det her hul. Altså, Raymond, det er ærgerligt, du ikke giftede dig med din gamle flamme Aqualad. Så vil du være undervandsdronning i stedet for at sidde fast med den fiasko. Jeg er ikke en fiasko! Nå, ikke. Hvorfor har du så ikke taget op vasken? Det er der ikke brug for, jeg gør. Der er stadig en smule bordplads tilbage. Hvad med at hjælpe børnene med deres lektier? De har ikke brug for min hjælp. De får hele tiden fire. Nå, i det mindste kan du gå ud med skraldet. Jeg har prøvet, skat. Men din mor nægter at flytte sig. Kom nu, Robin. Du bliver nødt til snart at bidrage med noget her omkring. Okay, okay. Lad mig nu bare være. Og hvor tror du så, du skal hen? Udenfor. For at tale med Thompson. Jeg stoler overhovedet ikke på den mand. Sådan som han hele tiden gemmer sit ansigt. Jeg vil vide med, at han er et monster. Du tror, at alle er et monster. Det er da klart. Jeg er gammel. Hej, Thompson. Hallig halløjsa, gode nabo. Hvad er der galt? Ah, det er min familie. De er alle sammen på nakken af mig, fordi de synes, jeg er en fiasko. Åh, det er jeg ked af at høre. På den her måde får jeg aldrig mit nummer et farkros. Måske kunne du lære noget af de gamle mesopotamiere. I deres kultur var faderfiguren højt respekteret, fordi de tog sig tid til at tage sig af deres familiers behov. Så det, du siger er, hvis jeg gerne vil blive en nummer et superfar, så skal jeg bruge mere tid sammen med familien, ligesom messeplotterminerne. Lige præcis. Jamen så, det er bare det, jeg gør. Tak for det gode råd, Thompson. Det var så lidt. Jeg nyder bare mine gode naboer. Okay, søn. Jeg ved, jeg har svigtet dig på det sidste. Så i dag vil jeg lære dig, hvordan du kører på den her cykel. Åh, hvad? Jeg glæder mig til at køre på den. Vent. Jeg vil ikke være en superfar, hvis jeg ikke gav dig den her hjelm på. Og glem nu ikke albuebeskytterne. Må jeg køre nu? Niks. Du mangler stadig håndledsbeskytter og nogle reflekser. Okay, okay, okay. Er vi færdige nu? Næsten. Du mangler stadig handsker, sikkerhedsbriller, støvler, en lommelygte, batterier, et kort, førstehjælpstaske, ekstra vandflaske, en månedsforsyning af nødrationer, vådservietter, gaffatape, værktøjskasse, en defibrator, en redningsvest og en oppustelig båd. Hvis nu du bliver væk til havs. Åh, alt det er virkelig nødvendigt for. Ja, det er nødvendigt. Sikkerhed først. Og held og lykke. Se, det er derfor, vi bruger sikkerhedsudstyr. Okay, lille skat. Mens din mor og din bror bruger lidt tid sammen på skadestuen, skal vi to bruge noget tid sammen på at ordne den her vask. Glæde! Jeg elsker reparationen af hjemmet. Skønt, fordi du har den vigtigste af alle opgaver. Jeg skal reparere vasken, og du skal se på, mens jeg gør det. Nå, kast mit værktøj herover. Jeg mente, du skulle give mig det! Lad mig se. Den sidder her, og den er der, og... Tada! Så god som ny! Bare rolig! Jeg har styr på det! Det er vist nok kvalitetstid for i dag!